I don't know. Har du lyst til at lave en til mig, Jesper? Det er selvbetjeningsbarn, han far går i gang med at lave. Kaffe til os. Man kan også flot få kakao. Ja, det skal vi også. Der hvor der står bora bora. Nej, det starter med B og så O. Prøv at se om du kan se den. Er det den? Ja, det er vores. Men hvad skal vi med den? Og der er strandtæppe. Og... Jamen den må vi bruge hele dagen, hvis vi vil. Ja, det kan man for eksempel gøre her. Ej, hvor godt. Det er luksus. Ja. Going in.